sidder der og skraber op ved bordet lige ved siden af, så man kan tage lige hvad man vil have. For hendes der selv bor er idioti, og fyren han ser mærkelig ud, da pigen hun begynder at tude. Og jeg kan ikke holde det ud med de her almindelige mennesker og deres almindelige problemer. Tror de virkelig jeg gider at høre hvad de har at sige? Jeg har mine egne problemer, og de er helt sikkert meget større. Så hvad vil du have jeg skal gøre? Hvad vil du have jeg skal sige? Køen her er alt for lang, og rummet føles alt for trangt. De kommer alt for tæt på aktiverer min klaustrofobi. Og jeg kan næsten smage deres sådan, lugte deres ligegyldighed. Og jeg har det ikke så godt med almindelige mennesker med deres almindelige problemer. Tror de virkelig jeg gider at høre hvad de har at sige? Jeg har mine helt egne problemer, og de er helt sikkert meget større. Så hvad vil du have jeg skal gøre? Hvad vil du have jeg skal sige? Jeg har mine helt egne problemer.